Så musik lige ned på bagbrand der, så bare lige husk at trykke på den der højttalerforbindelse der. Yeah! Yeah. Ambulancen er landet. Helikopter. Ambulance-helikopter sådan. Fordi en gud ikke er noget værd sådan. Hvad er det gode? Sæt, der skal være steampunk på. Steampunk? Prøv at gå på Facebook, send på Olivers profil og spænd det link, der slår op, hvis du kan se det. Ja. Ja. Jeg tror nemlig, det var den her domæne, sådan vi har fundet ved du her. Men jeg tror ikke... Ej, jeg tror stadigvæk, det er den der kommer tættest på sammen med Rust. Fuck, varm. Battle of, Battle of det der. Battle of? Hvad for noget? Battle of Millers. Hæ? Så kan jeg lade den næsten skråt derovre ved... Nå, så var det den måske? I'm Fieldman Games. Ikke så meget ved det, men spiller meget af det. Jeg skal sådan noget på, Oliver. Hvad? Jeg skal sådan noget på. Ja, vi skal have noget ild på den tid. Ærligt. Holy shit!